tirsdag den 17. Så er jeg på vej hjem og besøge en god kammerat. Jeg skal også cykle en tur. Så vi håber på, at det ikke bliver regnvejr i dag. Lad os da håbe på det, fordi altså det der med, at det ligger gråt og sådan noget, det kan man holde ud, ikke? Og det er jo stadig lunt, altså det er jo for alvor blevet forår slash sommer, hvad man skal kalde det. Det er stadig kun den, eller det er kun den 16. maj i dag, så undskyld hvis jeg sagde 17. Det er faktisk kun den 16. maj, fordi det er først i morgen den 17. altså om onsdagen. Så ja, og så tænker jeg i hvert fald, at vi skal have noget godt at spise senere, og så må vi se, hvad der sker, altså. Det er i hvert fald dejligt, at man har tre fridage, som jeg også sagde på min anden video forleden af. Og jeg beklager meget, at den video fra Rusland ikke er kommet ud endnu. Den der den russiske nationaldag. Den der Dien Pabierli, eller hvad den hedder. Pabierli, jeg kan ikke sige det. Det betyder, som betyder sejrsdagen, ikke? Den 9. maj. Men det er altså ikke kommet ud endnu. Så jeg skal lige have fundet et andet videoredigeringsprogram. Det er pænt stramt. Men fordi jeg var faktisk ved at lave noget af det i går, og så havde hygget mig med at klippe videoer sammen og sådan noget. Men det blev bare ikke til noget, og jeg forsøgte i hvert fald. Jeg gjorde indsatsen i hvert fald. Og så må jeg gøre det igen i morgen aften. Altså i dag kommer jeg ikke til at gøre det. Nu skal jeg hjem og forsøge en ven, så det bliver sgu ikke i dag. Beklager. Okay, ja.